Velkommen til Vedersøs teaser for opvisning 2011-12. Vi kunne have valgt lige sådan som alle de andre efterskoler, har klippet en video sammen med en masse videoeffekter, fed musik, glade gymnaster, en fane, der er blevet hilst, de går i takt, en masse serie, funky moves, dobbelt baglænder, en pige, der blev stoppet flyv, et kast med bold over 15 meter, dobbeltarbejder, en straks superhar, og jeg skal ikke give dig skader. Men det vælger vi ikke at gøre, fordi opvisninger, de skal opleves ude i hænderne. Og vi ses.